Jeg vil finde kosinusrelationer ud fra den her sætning. Og det vil jeg gøre ved at lave en vilkårlig trekant. Og det er en helt vilkårlig trekant, jeg kalder A og C. Og som jeg kalder det her stykke for X. Og så har vi højden her. Og herudfra kan jeg se, at jeg kan bruge Pythagoras. Og her må jeg så gælde, at A i anden er lige med højden i anden gange eller plus x i anden. Og for at så isolere højden, så siger jeg h i anden lige med A i anden minus x i anden. Ja. Og så for hele trekanten, det der linjestykke B plus C, den hele trekant, der kan jeg så også bruge Pythagoras, og der vil den så komme til at hedde B plus x i anden plus højden h i anden lige med c i anden. Og så vil jeg igen isolere højden. Altså vil jeg sige h i anden lige med c i anden minus b plus x i anden. Og dem her, det kan jeg så sætte lige i hinanden. Det vil sige, at a i anden minus x i anden er lige med c i anden minus b plus x i anden. Det medfører så, at c er lige med a i anden minus x i anden plus b plus x i anden. Og herfra kan jeg så lave min kvadratsætning på dette, som medfører at c lige a i anden minus x i anden plus b i anden plus x i anden plus 2bx. Og så vil så er der sådan nogle ting, der går ud med hinanden. Som siger, det medfører så, at c er lige med a i anden plus b i anden plus 2bx. Ja. Og så nu vil vi så prøve at komme af med x, da jeg ikke kan bruge det i mine kosinusrelationer. Jeg ved, at der gælder for kosinus, at kosinus til c er lige med højtliggende katete over hypotenusen. Så derfor skriver jeg, at der gælder kosinus til 180 grader minus vinkel c er lige med x over a. Og kosinus 180 grader minus c gange med a er lige med x. Ja, og det ved jeg så, at der gælder, at minus kosinus til c
at det er det lige med, fordi det har Anne sagt i enhedscirklen. Vinkel C, den kommer så til at hedde C i anden. C i anden lige med A i anden plus B i anden plus 2B x og C i anden lige med A i anden plus B i anden plus 2 gange B 2 gange B gange 2 sinus eller gange minus 2 sinus til